der er rigtig mange dårlige bygninger. Det er godt at få fjederne lidt motioneret, så det har de godt af. Ja. Jeg kan ude på en tur som den her, faktisk, som rigtig kan over arbejde. Ja. Men blev de stive. Jeg har kørt op på sten, og jeg kan få slået noget i stykker i bunden. Ja. Fordi der er ikke så stor frihøjde. Nej, den er ikke så stor frihøjde, nej. Men nu kan du lige lure det af, hvis du skal med på næste tur. Så du den brandbil, der havde den der udstilling i siden der. De har lukket den der sideklap. Så var det små modelbiler og ting og sager. Så de får da det hele rystet godt sammen nu her. Godt og rundt. Ja. Jo, jeg filmer. Ja. Ja. Og det var også lige en fotograf, der skulle have filmet. Ja. Billeder. Og det er også en sjælden mulighed at lave nogle gode billeder. Nej. Ja.
Det gør jeg. Det er fædrene. Ja. Nej, der er en, der har været på det. Den er ikke god. Men så er det bare græs derinde. Ja, det er det. Lige åbne døren, Hartley, så kan du tage en med hjem. De står lige parat til at kravle ind. Jeg kan godt se det, de vil godt ind på bagsædet. Nej, Hartley, han er ved at få kørende ind på bagsædet, siger han. Ved at få kørende ind på bagsædet. Hartley, kan du høre mig? Altså, skal der nok til over. Jeg tror ikke, det nu er nok. For at komme ud på marken. Nå, husk lige at tage køer af også, for vi har jo gris til i aften. Ja, vi kører bare, Niels. Det er også en flot bil, han har. Jeg kan godt lide den farve. Ja, den der fint. Hvis ikke den skal være den originale grønne, Ja. så er det der en af de bedre. Det er en flot lakering, du har på den her. Ja. Har du lakeret den op, eller? Nej, den var lakeret, da jeg købte den. Ja. Så den er cirka 5 år gammel, den lakering her, så den holder fint. Ja. Ja, det er gjort godt. Ja. Det er med. Så den har fået den helt store tur for 5 år siden. Ja, det har den. Ja. Og tapeter og sådan noget. Ja. Og ramme. Ja. Godt, Hartley, vi kører lige så langsomt. Det er et rådyr med. Ja, her kommer en rådyr. Det er helt forvirret. Hvor er det? Så. Det var godt. Det er spændende med dig i aften. Ja. Ja, med lidt af hvert. Ja. Ja, man er jo på friland, og der kører man sådan herop, og så kører man den høje. Ja. Det er ikke noget med det. Nej, ikke det her. Nej. Bortset fra frirøjten, så følger den flot med. Ja. Og til lige, det er jo en behagelig bil at køre i på landevejen. Ja. Og den her, det er ingen fornøjelse at køre til Sønderjylland i den 150 km der. Så er man altså. Ja. Så ryster det hele. Ja. Ja. Det er ingen langtursbil.